Det er må fint, godt du nok være kan få nogle Det må fede godt nok være fracks trist at ved at leve stå det. og så rykke pik eller Hold andet da sted. fast. Hvorfor er du ikke bare ud og skære håndleden over på dig selv, når du bliver så Skal jeg tjekke? Må jeg få din demo, så skal jeg nok tjekke, om du står over her. Ja, okay. Jeg går i gang med at uploade demo, så du kan se. Ja, hvor du står og siger, du ikke gør det. Det er høre søde lille ven. Nej, for du ved ikke noget. Du ved ikke, du antager bare med tuber, fordi du bliver skudt bagfra. Og så bliver du sur. Og så sidder du derhjemme, og så sidder du bare og smadrer din computer, fordi du bliver så ked. Jo, du gør. Lad nu være med den lille søde ven. Lille søde ven, du har selv skrevet. Nej, du bliver så sur. Du bliver så ked af det. Ligesom den anden aften, hvor du skriver. Jeg havde lige ved gader hver eneste gader, hvis det var, jeg ikke blev bandet. Det kan godt sige, at når folk YouTuber. Du ved ikke, når folk YouTuber, du bliver bare sur. Nej, lad være. Bare stop, søde ven, for du ved ikke, hvad du sidder og taler om. Du ved ikke, hvad du taler om. Nej, du ved ikke, hvad du taler om. Bare lad være, lille ven. Jeg ved ikke, hvad jeg taler om, alligevel er du bæreste mand hver evig eneste gang. Så står du og rynker så meget. Er det ikke sjovt? Er det ikke sjovt? Nej, det er ikke. Hvis du kan have lov til at forklare sig, mand, men du vælter bare ud med mundlort, mand. Han kan jo knap nok få et ord indført, før du har afbrudt ham. Det er så sygt, det her. Og det er vist ikke helt rigtigt. Forskellen er også, at jeg ikke står sammen med mit hold i 1,5 minut. Vi kommer i faktisk noget hurtigere fra. Det har du heller ikke nogen Du får eddermame stået og rykket noget pik i gader. Det gør jeg. I er så klamme begge to. Hey Flex. Det må være hårdt for dig. Det er et flot billede. Tak, man. Du ligner seriøst et forsøg at sparke på det billede der. Det er meningen. Har du overvejet at tabe dig, Flex? Det er ikke engang det er bare dit ansigt. Du ligner rent faktisk lige på det billede der. Kæft, hvor ser det dumt ud, det gør. Det må være hårdt at være hård. Du må være hård, Fik. Jeg tror faktisk, du er mest det var en god gade, var du rykker så meget pik, du gør. Det må være rigtigt. Hold kæft, for du må lige fortælle mor og far, hvordan du tabte gader. Du må lige fortælle mor og far, hvordan du tabte gader. Heinrich. Jeg har fået at vide, at jeg skulle sige, at du wankede sygt meget. Men det gjorde jeg også mega meget. Så når jeg går ud og dør sådan, efter når jeg tonser korten, så står jeg bare og wanker, fordi at jeg er hvid. Så står jeg og kigger ind i en væg og wanker. Kan du snakke ordentligt og fik den stemme? Det kunne være meget rart. Er I færdige med at diskutere? Flexi. Er det ikke fucking irrelevant, om man wanker eller ej? Skal vi sejre eller hvad? Det er jo ens egen, altså. Det må man selv bestemme. Så kan man jo bare vælge, om man tonser frem ind i hovedet på ham, eller man lader være. Nej. Det kan man da. Problemet er, jeg spiller ikke gader for at stå og rykke pik i. Jamen, det kan da være, der er andre, der gør det. Altså. Det kan, altså, du kan jo ikke styre, om han vil stå wank, eller han kan ikke styre, om du vil stå wank. Nej, jeg må da godt brokke mig over det. Ja, det siger jeg heller ikke. Det sagtens. Det siger jeg heller ikke. Det siger jeg overhovedet ikke.